På søndag der går Rusland i stemmeboksen for at vælge 450 medlemmer til deres parlament, Dumaen. Og målingerne forudser en klar magtdemonstration fra præsident Putins side, endda også hvis hans parti Forenet Rusland ikke står tilbage som den store sejrherre. For ud af de 14 partier, der stiller op til valget, ja, så er det bare 2, der reelt er i opposition. Resten, altså 12 partier, støtter nemlig Putin. Og de 2 kritiske partier og de kritiske røster har det svært i valgkampen. Andrei Yashin er frivillig for oppositionspartiet Parnas. Han blev aktiv efter mordet på partiets stifter, Boris Nemtsov. Я проснулся ночью, и схватил телефон. Ты слышал, Бориса Немцова убили. Я думаю, ерунда какая-то, не может быть. Yashins opgave er at hænge plakater op i sin hjemby Vladimir, nordøst for Moskva. Og partiets unge kandidat i området støder selv til for at høre, hvordan det går. Кстати, здесь, да. Здесь висело, причем достаточно долго. Andre steder i byen er kandidatens plakater blevet udsat for hærværk. У нас каждые выборы существуют специальные группы, которые уничтожают агитацию различным способом. Og ordensmagten virker til også at have et horn i siden på Parnas kandidat. Полиция меня за время предвыборной кампании полиция меня останавливала 4 раза. Разные были случаи. Andre af partiets kandidater er i løbet af valgkampen blevet antastet af vrede civile, også kendt som provokatører. De har dog ikke været forbi Vladimir, denne by på størrelse med Aarhus, men alle områdets oppositionsfolk oplever, at der gælder et sæt regler for Putins støtteparti Forenet Rusland og et andet for dem. Власть на руках несет свою партию, так, и невозможно кому-то противостоять. 23 августа на интернет-портале, об этом Нишана Людмила писала, был размещен материал под названием «Единороссы платят по 5 рублей за уничтожение агитационных материалов соперников». Да? Mens oppositionskandidaterne holder møde, så arbejder Andrei Yashin videre. У меня сейчас время есть. Магазин мне пришлось закрыть в связи с последними событиями. У меня был маленький магазинчик. Hans elektronikbutik måtte lukke sidste år. Der var simpelthen ikke kunder nok til de dyre hjemmebiografer, han før levede af at sælge. Og for ham er det eneste, der tæller nu, at få oppositionen ind i det russiske parlament. Но демократии нет. Мы никогда не жили про демократию. Но будет? Надеюсь. Надеюсь. Mathilde, hvem står bag den her chikane, som vi ser eksempler på i indslaget? Nogle af de benspænd, som oppositionen møder, kommer formentlig